God eftermiddag. I dag vil jeg binde en lille baitfish mere. Men den her gang vil jeg ikke bruge de her softheads. Jeg vil bruge et andet nyt produkt, som hedder Fish Skulls, som er mega cool også. Undskyld. Det minder i virkeligheden rigtig, rigtig meget om softheads. Den eneste forskel er sådan set bare, at de her hoveder er lavet af aluminium, hvilket giver dem en smule vægt. Og det er en stor fordel i forhold til mange ting, simpelthen fordi, at så kan man få sin flue til at gå mere sådan jiggende i vandet, og samtidig så behøver man ikke lave en krop, der skal belastes med noget non-lead wire eller noget af den stil. Det vi skal bruge i dag er ret simpelt. Vi skal bruge nogle af de her hoveder. Så skal vi bruge noget Steve Farrow Blend i Off-White. Og så skal vi bruge noget Steve Farrow Blend i den utroligt fede farve, som hedder Bleed In Black. En mega, mega sej farve. Ja, så skal vi selvfølgelig bruge nogle af de her fish skulls i den farve, som hedder Dark Grey. Som i virkeligheden er sådan meget mørk. Ja, tenderende til det sorte. Jeg tager som I kan se, så har jeg så tråden klar her. Så tager jeg et lille bitte bundt Steve Farrow Blend. Ikke ret meget, fordi den her flue skal ikke være så voldsomt dresset. Og det binder jeg simpelthen bare ned her. Jeg har bundet krogen ind sådan upside down, som I kan se her. Og det er simpelthen for at få en flue, som i mine øjne kroger bedre. Samtidig så er der en lille ekstra belastning på de her hoveder, som gør, at lige med hvordan man vinder krogen, så kan man altid få den til at gå rigtigt i vandet. Klippede jeg det ene bund af, og så binder jeg sådan set bare det stykke, som jeg har klippet af, det binder jeg ind igen. Grunden til, at jeg ikke bare vender den rundt her og fortsætter, det er simpelthen, fordi hvis jeg gør det sådan her, så får jeg et mindre indbindingspunkt. Hvilket jeg gerne vil have på den her flue. Sådan der. Nu skal jeg lige se, om det her det er nok. Jeg vil faktisk gerne have en lille bitte smule mere. Jeg tager lige en lille smule mere her. Meget, bare en lille smule. Binder ned. Senere hen, der skal jeg nok tapere den og alt sådan noget der. Lige nu, der er det sådan set bare lige for at få. Det er ligegyldigt, hvor langt den er nu her. Den går sikkert et stykke ud af kameraet. Det er ikke så vigtigt. Det vigtigste er, at I kan se om lidt, når jeg taperer den. Jeg klipper den til, sådan så den passer. Godt. Så langt, så godt. Så kører jeg her længere frem. Når jeg siger det her, det er en simpel flue, så mener jeg virkelig, det er en simpel flue. Der er ikke det helt store hokus pokus. Den her, den kan man binde i løbet af meget, meget kort tid, kan man lave en stak. Ja, endnu kortere tid end med Steve Farrow baitfishene, kan man lave en stak super cool imitationer. Så tager jeg et bundt Bleeding Black. Og grunden til, den hedder Bleeding, er fordi der er blandet en masse forskellige farveflash i, blandt andet rød, som giver den her et super, super fedt liv og spil i vandet. Binder jeg den lille bund sort ind her, helt heroppe foran. Binder det helt frem til øjet. Sørg lige for, at det hele sidder sådan, som det skal. Det hele sidder ordentligt fast. Sådan der, så laver jeg en whip finish. Så driller det hele mig lige lidt der. Sådan. Klipper af. Og så er den her flue stort set færdig. Det sidste, vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have taget et af de her fish skulls, og så sådan set have banket den på. Så jeg tager en fish skull. Sådan en pakke her koster 60 kroner, så det er en lille smule dyrere end softheadsene. Til gengæld så er øjnene, der passer til med i. Og det jeg så gør, er simpelthen bare, at jeg folder lige det her bagover. Og så er det vigtigt, at man lige kigger på den her, for som I godt, jeg håber I kan se det i hvert fald, så er den ene topdelen, den ene, hvad skal man sige, kant her, den er tykkere end den anden. Det er simpelthen fordi den har fået noget vægt, sådan så at den har fået en køl, så man kan få den til at balancere præcis sådan, som man gerne vil. Og i det her tilfælde, når vi har vendt krogen opad, så skal kølen selvfølgelig vende nedad. Så jeg skubber den lige ind over her, så den sidder rigtigt. Den sidder lige præcis sådan, som jeg gerne vil have den. Godt, piller jeg den lige af igen. Tager noget sekundlim. Det er selvfølgelig størknet ned i tuben, sådan er det jo altid. Bruger jeg bare lige min dubbingål til at få lavet fri passage her. Giver den lige en drup sekundlim herop.
Måske det er noget, der ikke var så heldigt. Nu fik jeg sekundlim i øjet. Det kan vi heldigvis afhjælpe bagefter. Kigger den vender rigtigt? Banker den ind over? Og så sidder den lige præcis der, hvor jeg gerne vil have. Samtidig så beskytter det her hoved selvfølgelig alle mine indbindingssteder og sådan nogle ting. Der er sekundlim på, så det er super, super stærkt og super, super holdbart det her. Godt. Som sagt, så er der øjne med i pakken af de her hoveder, og de skal selvfølgelig puttes på. Og der tager man lige igen en lille bitte dråbe sekundlim. Skal virkelig ikke være ret meget her. Og putter på de to øjne. De to fordybninger, som er lavet til øjnene. Sådan der. Hvis man vil have nogle andre farver øjne end dem, som medfølger, så må man selvfølgelig købe dem ved siden af. Men de er faktisk fine, dem der medfølger her. Lægger det lige det rigtige sted nu. Sætter den lige på modsatte side af jer først. Sådan der. Så tager jeg lige et på den side, som vender over mod jer. Så bruger jeg lige min dubbingnål til lige at sørge for at skubbe det her helt ind, så det sidder helt perfekt. Sådan der. Det sidste vi mangler at gøre, er sådan set bare lige at tapere den her, altså simpelthen klippe den til i facon, sådan som vi godt kunne tænke os den skal være. Der tager jeg simpelthen lige min saks her. Jeg er sgu nok nødt til at tage den ud af stikket, for at få gjort det her helt optimalt. Den er skarp som 777 SP. Jeg tager den lige ud af stikket, så jeg kan få gjort det her helt optimalt. Jeg skal nok lige putte den i igen. Men så altså, simpelthen tanken er at klippe den ned lidt, ligesom sådan en frisør ville gøre. Sådan så man får en perfekt tapet. Jeg ved ikke, om I kan se, hvis jeg gør det her. Sådan så jeg får lavet den rigtige form på den her. Ellers så må I kigge på det billede der, altså, ej, den er sgu blevet fin sådan her. Sådan der. Så har I et perfekt stykke lille sild, som fisker helt fantastisk. Men jeg skal ikke så meget, ikke så mange dækdar, den går utrolig fedt i vandet, fordi den går sådan og jigger. Simpelthen fordi den har fået noget vægt ud i hovedet her. De her hoveder er altså ikke for tunge. De passer perfekt også til at kaste på en, måske en lille smule klods at kaste på en sekserstang. Men altså ikke noget som jeg overhovedet har haft problemer med, særligt ikke hvis man også fisker med børstorm og sådan nogle forskellige ting. Og så er det altså hurtigt lige at lave en lille stime af de her super super cool baitfish. Det var det. Tak.